Goddag, og velkommen tilbage til min første gård. Som I kan se, så står vi over ved naboen nu. Og jeg har brugt hele morgenen på at køre. Hvis man kan sige på den måde. Og det er de sidste fem, vi skal hjem til terrænstall. Der er kommet 15 hjem, og jeg har også lige begyndt at betale dem for returen. Det er de der 40.000 cirka. Og så er der blevet trukket lidt renter her og noget her i nat. Men vi skal hjem med de her dejlige køer. Og så går jeg lå dem ind til de andre. Og i går aftes, der kom forhandlende med plastik, og det hjælper mig lige med at lægge på. Han kom lidt sent. Så han hjalp lige med at lægge det på. Så det var super flink af ham. Og så spurgte jeg ham, om han havde noget, man kunne køre mælk i. Så sagde han, at han mente, at han havde noget til at stå i stedet. Det skulle han lige finde ud af. Og så kunne vi komme op til ham på et tidspunkt, at han ville ringe, hvis han havde fandt det. Så jeg tænkte, at vi kører hjem med de her køer her. Og så skal vi selvfølgelig have fundet ud af, hvad vi så lige skal lave. Jeg tror, vi begynder at så noget græs i dag. Det er vist noget af det eneste, vi kan prøve i jorden. Og så har vi altså den mark herude, vi kan lige stoppe her. Det var vores rapsmark, vi fik så, og der er altså kommet ukrudt i, og det skal vi have fundet en løsning på. Men jeg ved det er ikke lige, hvad vi gør. Nej, det kunne jo være, at vi skulle høre maskinstationen lige kunne komme og sprøjte for os. For vi har ikke noget sprøjteværk selv, eller noget udbrugsbekæmpelse selv. Så det kunne da godt være, at de kunne komme og gøre det til den krone øre. De duede jo ikke, at markerne lige drukner i ubrugt. Nå, vi kan jo også godt lys. Ja. Jeg tror også, den mark herovre, den trænger vi så også. Jeg lige prøver at kigge. Der er lidt ukrudt i os. Det er der altså. Vores hvide mark her. Så vi har jo faktisk to marker, der allerede skal sprøjtes. Må vi se, om vi kan åbne døren ind til køerne. Den lå, så bare lige lukkes derovre, når vi kommer så langt. Vi har bakket til. Det kan godt være en kunst i sig selv nu, når man er alene. Jeg prøver lige at se, om vi kan svinge den derovre. Lige kunne se, hvordan det ser ud. Ja, så de der to, der hænger bagpå, de kan lige gå ind om her. Det tror jeg, vi prøver. Jeg prøver at få. Så skal jeg lige lidt længere tilbage. Nej, det går. Jeg får åbnet, så vender jeg tilbage. Og jeg får kørt ud. Så er jeg lige stand. Så lykkes det at få dem ind. Lidt væk fra døren, så vi får lukket døren ind til stallen også. Se, de har det jo super godt herude, når jeg er nu. Kører vi lige over til renseren, så kan vi lige få vaske vognen nu, når han er så flink, at vi må få lov til at låne den. Jeg kan lige slå traktoren. Kan den putte lige op, mens vi går og lukker den der? Det gør den ikke, det gør den der. Så. Lige få lukket den. Ja, lige se, hvordan det ser ud først. Det er jo mega spændende det her. Nu er det endelig løst for den før. Og de spiser. Det er fantastisk.
Nu skulle vi gerne... Ja, de fleste af dem, de skulle faktisk... være vant til mælkerobot, og... det havde han jo også derovre. Og... der var vist ikke rigtig nogen af dem, det ikke gav mælk. Jeg tror, vi har lavet en utrolig god handel. Det tror jeg. Men han var også flygt over. Det var jeg. Jeg vasker lidt. Det kunne være, at vi lige skulle åbne, så vi kunne vaske ind i os. Det er nok der, hvor der er mest skidt. Vi ligger lige den her. Jeg får lige åbne bag til. Og så... så... uden at hjælpe på. Det er heldigvis ikke så meget svineri, så det gjorde noget. Vi lige kom hjem med det gubbe der. Jeg tænker, jeg kører over og aflevere rummen og siger tak for handen til naboen. Og så vender jeg tilbage og så er vi hjemme igen. Vi kan jo lige se, hvordan det ser ud med græsmarken her på højre side. Jeg tror faktisk, den er klar til at slå. Hvis den er det, så tænker jeg, at vi skal i gang med det. Og så lige have vendt rødt græs en gang, så vi kan få lavet noget ud af den. Ja, den kunne godt være en tand højere, men omvendt så, hvis vi skal lave hø, så skal det også til at være nu, fordi tiden den er så småt ved at rende fra os, han er sagt. Hvad skal vi slå græs med? Skal vi bare tage den i rolle, eller skal vi tage på leje? Jeg tror, vi tager på leje. Den er vist rigtig stor til at klippe den der. Også finde græsset med den. Så det kan nå at tørre. Der kommer der vand her til aften, siger de. Men nu må vi lige se, om det holder stik. Det er ikke altid sådan noget, det holder stik. Ja. Ja. Hvor den var koblet fra, det mener den mig. Så vi se lige lidt derovre. Ja, nu slår bare som fint, men det går nok. Så slår vi ikke, men så trykker vi ikke så hårdt. Det går nok. Der er sådan. Igen. Ja, det er da ikke set, at man så nok på lejehusen til. Det er nu, fordi... ja, den der er folde ud. Så, start op. Så. Det er bare at sidde. Det ser ud til at gå meget fornuftigt. Jeg kan ikke komme til at ramme hegnet. Det er jo ikke vanskeligt. Så skal vi bare hjem og reparere. Vi helst gerne vil rige på. Skarps ikke der. Jeg tror, jeg besluttede mig for at pille det hegn dernede. Ja, det venter. Jeg synes ikke, der er nogen grund til, at det er der.
skal der den her kreatur eller hest eller får eller noget til at gå her. Skal for pille ned, så det kan blive i orden. Jamen ud mod vejen, der behøves vi i princippet ikke, men i hvert fald ind mod vores egen vej, og så over mod maskinehuset med det. Det giver i hvert fald god mening at få det pillet væk. Jeg tænker lige, at jeg vil få slået det, så får et stykke musik imens. Så tror jeg faktisk, at vi bare skal have vente den bagefter. Det kunne være, at lige skal have lov til at tørre en times tid. Det må vi lige se. Men I får et stykke musik. Så, det mangler ikke meget. Det duer ikke så lang tid, så... Der er ikke så stor, den her græsmark. Og de to ture med her, så... Der er bare en lille bitte trækant der. Slukket. Den er foldet sammen igen. Jeg skal lige også få vasket det der græs af med sammen. Det er bare nemmest. Så ved jeg faktisk ikke, hvad vi gør her. Vi har noget græs, der skal slås, og vi har en mark, der skal kælkes derovre bagved. Den vil jeg have græs på før, inden jeg skal pløjes. Og... Ja. Faktisk, hvad vi skal pløje først. Har vi jo til en klog? Det tror jeg faktisk ikke, vi har. Har vi det? Nej. Hvad er vi skal måske til sjoen til at gøre? Nej. Det må vi finde ud af. Hvad der bedst kan svare sig. Hvad vi har tid til selv. Det var derinde.
skulle bare få en løsning. So, see you later. Kommer den klipper mig igen. Først med to slanger og træk. Balayofnet kan vi så over foran slut. Så kan vi så fandme komme på med sammen. Det går også lidt mig. Jeg skal også have tanke den. Jeg ved ikke mere om over disse to. Lad os lige se, hvad vi gør, fordi vi har en masse ukrudt. Den her skal kalkes, pløjes, lægges om til et eller andet. Nej, hvor er det dejligt at se, at vi får kørt på gården, men det er helt vildt. Fordi drivhus bare, det er fantastisk. Kunne det være, at vi skal op til forhandleren efter motorsag? Så vi kan få fældet de træer her. Og så få lagt græs. For simpelthen få det her pløjet op også. Og få pløjet det der opdeling derop, så vi kan få en ordentlig græs. Til marken. Ja, det kræver selvfølgelig, at vi har en plov. Bum, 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 bum. Men vi kan selvfølgelig starte med at køre op til forhandleren efter morgen. Se hvad han har mulighed. Vi skal også bestille nogle såsæde. Der er mange ting, vi skal. Men nu kan det i hvert fald lige få lov til at tørre i en times tid. Og så tror jeg, vi vinder det. Ja. Det gør vi. Den kan vi lige så godt få trukket ud med sammen. Så. Vi skal få fat i den. Ja. Ja, skal vi ikke det? Skal vi ikke op til fanden efter motoren der, så vi får så græs? Ja, skal vi bare så græs, og så kan vi kigge på de træer bagefter, og så må vi få det der pløj på et tidspunkt, hvis det er. Ja. Ja, vi skal have græs i jorden. Vi begynder at så græs. Beslutningen er her med taget. Jeg skal lige se, om der er noget diesel den her. Er der nogle etiketter på den? De er ikke sådan i udenbarn. Nå, det må vi lige finde ud af. Vi starter bare live snart igen. Vi er hævet. Så er vi svinger rundt her. Jeg ved ikke engang, hvor man kan tanke den der. Det er nok bagpå. Det var jo lidt klart, når jeg så det. Ah, der er noget her.
kunne se. Nej, det er der. Det er bagpå. Men jeg får lige tanket en olie på, og så vil jeg lige tilbage, når det er sket. Så op med slangen igen. Ja, men jeg kan ikke rigtig finde noget meget der i, i tanken der, men der er i hvert fald nok til at tanke det. Jeg håber ikke, det er alt for gamle dieselspil der. Har man dog. Lad os så se. Skal vi bare gå hen i hakke her? Og starte. Se hvordan det kommer til at gå. To sidder nok. Bare så meget skulle de to være ikke til. Nå, hvad med den? Det er også sjovt bitte agt, jeg har her, men når vi får fældet de der træer derinde, og så så vi slår græsset her, så kan vi jo bare køre igennem her. Så vi slår det der lidt ringere græs med. Nu går vi ind til starten. Lad os se, om vi kan komme herned med hjørner. Så prøver vi igen. Skal vi ikke bare lige sove over her? Så er det ligesom taget det her mærkelige hak her. Vi så bare forjeren først, det betyder ikke så meget, når det er græs her. Det skal nok komme op i frø. Det plejer nok ikke være det værste. Det er sjovt bitte hul det her, det er nogen. Nå, prøver lige at se om vi kan gabe over det hele her. Vi lige nok det. Perfekt. Så er det herovre igen. Nu tager maskinen. Små mærkelige, to små mærkelige hakker det her, men jeg har også det der sjove hakker op bag. Måske nu så var mig til at skal holde ind. Hvor mange hjørne der er på den mark? Ja, det går meget svært til. Der må der være nogle stykker. Hjørner. Så. Så igen. Ja, nu kommer der, der er rim lige i hug her. Følger bare kanten hele vejen, så vi køber ind over det græs her. Det betyder ikke så meget for os. Det er så måske. Så bare lige tage den firkant her op til sidst. Den derinde. Så bare lige så græs i.
to hernede først. Ja, på togmaskinen, der vil lige så krasse os. Jeg ved ikke, om jeg tør at kalde det for en grusvej, men jord- og græsvej. Der var vist græs nok i forvejen. Men skulle jeg ikke tage og øge mig lidt med det her, så kan I få et dejligt stykke musik. Og så er jeg de to her, vi er i gang i her, og så firkanten op bag maskinehuset. Så er vi færdig med til billet. Træk her. Varm, varm. Det er jo helt perfekt. Jeg skulle gerne komme noget græs her på et tidspunkt. Det vil jeg lige så godt få vasket såmaskinen. Som udgangspunkt værd med at bruge for i år. Vi sætter den ned der. Og ud. Finder vaskeren, den er lige her. Det er lige en ordentlig skyller. Den kan jeg jo tømme på et senere tidspunkt, hvis det er sådan.
springer ikke til vinteren. Det er sikkert, vi får det gjort. Vi skal bare sørge for, at det ikke er rigtigt. De her klumper. Vi skal have tømt det her på et senere tidspunkt. Se hvad vi lige har lidt over i. Jeg begynder også at være en smule sulten. Det er også middagstid nu. Klokken. Jeg kan ikke lige komme herind. Skal vi ikke koble en rive der på med sammen? Med? Vi skal jo sådan set bruge tvindhjulet på og lave os på. Nu kan vi jo sådan set godt få pillet af. Det gør vi næste gang. Så piller vi dem af. Se hvad en rive der er på. Ja, det kommer selvfølgelig an på. En dyre mistikker hen over, hvad det gør. Eller ud over riven. Nej, jeg tror ikke. Jeg prøver at gå ud og se, hvordan det ser ud nu, og så bliver det foldet ud. Ja. Men det er græs med venner eller hø venner. Ja, man kalder det for en hø venner. Men det er jo græs med venner med, så det passer meget godt. Vi lader tynd hjul være på. Jeg skal lige komme over til marken og se, hvordan det ser ud. Og se hvordan det ser ud. Vi kan gå ind og få noget mere bagefter. Det tør rent godt, det her. Det er godt, altså. Smider ham bare rundt her. Stop ham. Godt mand. Sluk. Så er det lige traktoren. Jamen det ser sådan set rimelig tørt ud. Det gør det altså. Jeg skal ikke ligge der mange timer, før vi kan rive det sammen igen. Og så få presset det til nogle baller. Det bliver lidt spændende. Der skal vi i gang med... Nu holder han presseren derinde bagved. Jeg tænker, når vi er færdige med at bruge høen og ilden, så sætter vi bare ind foran såmaskinen. Så vi får det på et senere tidspunkt, hvis det er. Vi skal ind og have presseren bagefter. Men allerførst, så er vi ind og have noget middagsmad. Ja, vi har været en smule sulten. Ja. Så skal vi i gang med at... Vende det græs der.
bagefter. Ja, så må vi se, hvad vi finder på. Men jeg vil ind og have noget at spise. Og sige tak for den her episode. Tak fordi I var med. Håber I nydte det. Vi ses i næste episode. Hej.